Det er gruppe 1, og vi har i denne her uge valgt at tale om spørgsmål 4, som handler om karaktertabeller og hvordan man kan anvende dem til beregning af forskellige integraler, f.eks. overlapsintegraler eller overgangsdipolmomenter. Og på det her slide, så kan man se en karaktertabel, eller i hvert fald en form for karaktertabel, hvor vi har taget et eksempel for en CI-gruppe. Det kunne for eksempel være dihydrogen, vi prøver at beskrive. Og så ved vores første store del, så har vi brugt et sæt af basisfunktioner, som svarer til 2 s-orbitaler. Og der kan vi se, at vi får 2x2 matricer til at beskrive, hvordan vores funktioner opfører sig under henholdsvis identitetsoperationen, og hvis vi har et inversionscenter, så bruger den symmetrioperation. Vi kan så være interesseret i at omskrive de her matricer, eller dekomponere dem til 1x1 matricer, sådan så vi får det, vi kalder for irreducible repræsentationer. Og det kan man gøre ved hjælp af en similaritetstransformation. Og her har vi lavet en lineær kombination af de her 2 s-orbitaler, sådan så vi får sigma g og sigma u, som svarer til enten SA plus SB eller SA minus SB, som også er skrevet op i skemaet. Og ud fra dem kan vi så opskrive karaktererne af de forskellige funktioner. Og vi kan se, at D1 har de 2 egenværdier plus 1 for begge symmetrioperationer. Og det betyder, at D1 er totalsymmetrisk, mens D2 ved inversion opfører sig antisymmetrisk og altså skifter fortegn, når vi bruger den her symmetrioperation. Og man kan som sagt bruge de her karaktertabeller til en del forskellige ting. Det er særlig relevant at kigge på for eksempel nulintegralreglen, som siger, at hvis det totale integrale i skal være eller skal kunne være forskelligt fra 0, så skal det være totalt symmetrisk, det samlede integrale. Her har vi så f1 og f2, men man kunne lige så godt have for eksempel, som man ser nedenunder, et overgangsdipolmoment, hvor vi også har overgangsdipolmoment-operatoren, som virker på vores final tilstand, som her hedder 2. Og i karaktertabellen nedenfor kan man så se for C2V de forskellige symmetrioperatorer, der hører til den gruppe. Og nederst så har vi ganget B1 og A2 sammen. Så det vil svare til, at hvis vi for eksempel har en overgang, hvor vi starter i tilstand B1 og slutter i tilstand A2, for at det her samlede integral så skal kunne være forskellig fra 0, sådan så der kan være en vis sandsynlighed for, at overgangen sker, eller vi har det, vi kalder for en tilladt overgang, så vil det kræve, at det samlede integral er totalsymmetrisk. For at det skal være det, så skal vi gange med B2, eller sagt med andre ord, så skal vores overgangsdipolmoment-operator transformere som B2, og altså være polariseret i y-retningen. Fordi B2 og så ganget med B1 og A2, det vil samlet set svare til A1, som er totalsymmetrisk, og så vil vores samlede integral kunne være forskellig fra 0. For hvis det samlede integral giver 0, så har vi det, som vi kalder en forbudt overgang. Og så vil sandsynligheden for, at en given overgang sker, er relativt lille sammenlignet med, hvis integralet var forskelligt fra 0.